Altså det er en rigtig vigtig bog, fordi at den fortæller en Danmarks historie, som for mange er meget fjern, fordi de ikke har prøvet det, eller de ikke kendt nogen, som har været socialt udsat eller anbragt eller haft et misbrug. Så derfor så er det god læsestof for os alle sammen.